Hallo alle sammen, og velkommen tilbage til noget mere Egg Wars med The Mission og Cortez. Ja. Og vi prøver noget nyt i dag, for vi er på hver sin ø. Der var simpelthen for mange fejl i vores sidste spil. Så i dag, er vi alene. Hey, så kan vi alle sammen begå fejl individuelt. What, der er en, der flyver rundt i luften? What? Det der, det er hacks. Det er der nogen af jer, der er pink. Jeg kan godt se det der. Der er i hvert fald en, der er lige blevet scammet fra pink, så jeg håber ikke, det er en af jer, fordi at det... Nej. Fly. Og det er tidligt, Koba. Fandt du ud over? Jeg hoppede. Hvorfor? Fordi jeg havde en taktik. Han starter med blokke, så jeg så hopper han ned og tager diamanterne. Wow. Nej. Nå. Wow. Hvorfor er det så, han skulle dø? Det giver jo ikke mening. Det var heller ikke... Det var fordi, at jeg startede med blokke. Det er ganske korrekt. Men så var det sådan, at jeg ikke havde nok til at kunne dække hele mit æg. Ja. Så hopper jeg ned og så... Nå, og hvis der er en, der flyver, så er det med at få dækket det med det samme. Ja, jeg har også dækket mit. Ja, det skulle lige gøres. Sådan der. Det er dækket. Jeg er klar til at vinde nu, drenge. Ja, nu bliver det også spændende. Nu kan vi se, hvem der har den bedste taktik. Jeg tror umiddelbart ikke, min taktik er den bedste. Nej, min også. Sagen, der er et lille problem. Fordi det, jeg er lidt bange for, at vi starter lige ved siden af hinanden. Ja, så nakker vi... Ja, det er lidt uheldigt. Altså, I bliver nødt til at gå efter hinanden, I kan ikke bare... Du bare lader mig vinde, da hvis... Oh, der er ham, der flyver! What? Han kommer over mod mig. Nej, han tp'er tilbage igen. Nå, phew. Jeg ved heller ikke rigtigt, hvorfor folk føler et behov for at snyde, fordi... så er man for dårlig til et spil, hvis man føler et behov for at snyde. Sådan. Der, nu tror jeg, han har dårlig samvittighed. Ja, det... You tell him. Go, girl! Ej, lad være med at sige sådan noget, der er mærkeligt nu, ikke? What can... Bare... Åh, nej, han fik skubbet ham ud over. Ham der fløj? Nej, ham der fløj fik skubbet en anden ud over. Åh, heck. Jeg tør altså ikke hoppe væk fra mit... Gør det, det er mission. Hop. Jamen, så må du altså hoppe ned til dig, så ikke? Ah, det er mission. Bliv der, bliv der, bliv der, bliv der. Okay, han har også noget... killer aura og alt muligt andet. Damis, du kan godt holde dig væk. Ja, du har ikke set mig endnu. Jeg har her allerede set dig. Saki, der er en bag dig. Nej. Jo, der er. Jeg kiggede. Saki, der er en blå. Han shifter. Han unshifter. Og det er ham, der flyver. Nej. Jo, nej. Okay. Det gør han ikke ved mig. Nu hopper han. Det er lidt sjovt, det her. Saki, han hopper ind i midten nu. Herinde, eller sådan? Nej, ikke derinde mere. Oh my god, du har svær. Jeg har diamond svær. Men du har øksen. Ej! Ja! Ej, jeg har ud over øksen også. Nice. Ej, øksen, den er strong. Jeg håbede ellers lige, at ironsværet ville være bedre. Jeg købte ironøksen. Den har været god. Det var fandme også en god plan til dig. Med, med svær. Ved I hvad, det også er en god plan? Flyhack. Ej, hvor er det nederen. Altså, det er de 10 diamonds, der røg i dag. Jeg troede lige, jeg kunne være den første til at købe buen. Ja, det er... Jeg har bu. Ja, men altså, det har Damis nu også for vores kolonier. Men kan man ikke... Der er ikke en diamantgenerator på en tegn? Er blå ham? Ja, okay. Blå er ham, der snyder. Nej, der er ikke diamond på sin egen. Okay. Det er der ikke i solo. Blå har mistet ægget, til gengæld. Oh. Er det ham, der snyder? Ja, der fik han så også lige en anden person til æg. Ja, det er min nabo. Så jeg er lidt nervøs lige nu. Rip Kovas nabo. Ja, der rip mig lige om lidt. Oh, Saki. Damis. Er I imod hinanden? Ja, meget. Ah, så når du lige løb væk, hva'? Altså lige nu, der tør jeg ikke rigtig forlade min ø, fordi blå er lige på min nabo. Åh, Damis, han har buen nu. Det har jeg. Ja, det er mit spil derovre nu, drenge. Rip. Ja, med ham derovre, han er væk. Okay. Jamen, jeg tør ikke gå ind i midt. Men Saki, du har hoppet videre over til en anden ø nu. Ja. Det så jeg godt. Wow, Damis. Wow. Jeg synes jeg måske lige, vi er onde nok. Jeg synes, der er så meget andet at lave i den her verden, end at bekrige sine venner. men jeg kan ikke engang tage dit æg, kan jeg da?
Er der nogen, der ved, hey, hvor Narvel er? Der er sindssygt skubber bagud den punchbue der. Okay. Er der nogen af der ved, hvor Narvel er? Nej. Okay. Narvel. Er det ham den blå? Ja. Den satan. Men altså, det kan være lige meget, jeg har tabt nu. Damis har buen. Skal jeg lade dig leve lidt sej? Det var en lille chance. Jeg sidder og har et game for mig selv, og jeg ved han er ude, ham der snyder. Ham der snyder ude. Er han det? Nå, okay, fair nok. Så er jeg ikke bange mere. Ej, hvor det... Sagt, hvis der ikke du kommer over i midten, så er det okay. Jeg skulle bare være lidt tilbage med... Jamen ja. Jeg har bare så lidt nogle bue, så jeg kan ikke rigtig tro dig lige nu. Vent, der er ingen derovre. Er det mig? Det er mig! Er det ikke mig? Nej, det var ikke dig. Mor, hop i kameraet! Det er mig i. Han står bare FK derovre. Nå, der lige ved han. Okay. Hvad er det, min tids? Ikke rigtig lige, du rammer. Wow, det var ham, jeg var på vej hen til. Ej, hvor chicken er ud. Ja, nu, jeg står lige her. Nej, what? Du kan stadig ramme mig, når jeg står og hygger mig. Hvad er det, så går jeg ned og samler flere diamanter. Så altså, jeg har ikke rigtig lige nogen plan lige nu. Andet end... Jeg ved ikke, hvad min plan er. Altså, min plan er... Flere. Det er tilbage til øen. Hvad er nu det for noget? Jeg skal da opgradere mit armor og sang. Ej, Damis. Det synes jeg ikke, du skal. Sådan der. Okay, så hvordan skal jeg få taget dig ud? Jeg tænker, vi kan gå efter Pearl. Er det dig, der er orange? Mig? Det er dig. Du er orange. Hvad sker der? Og det er ikke cool, det er, ikke? Det er ret rip. Men jeg fik min bue, så... Men har du fået den? Ja. Og har du derovre set? Det har du også. Ja. Jeg blev nødt til at tage chancen, og så sige æg for bue. Jeg tror, det var det klogeste, du kunne gøre. Jeg tror også, det er fint, for nu er du fanget hen på min Koa. Har du ikke lyst til at tage Damitian til æg ud? Nej. Lige om snart. Der er ikke så meget, jeg kan gøre i hvert fald, andet end at stå og lolle derude på min ø. Jamen problemet er bare, at jeg har ikke nogen vej ind til midten, andet end til, altså den lille midt. Nej, men det kan du få, fordi han er rimelig fanget. Hej, Sanji. Au. Så lad dig være. Ja, au. Jeg køber lige noget mere mad i hvert fald. Du bliver varme. Ej, hvor har du også meget iron armor. Oh. Altså, jeg har en villager, jeg kan gemme om bagved, så, ikke? Ja. Jeg kan ikke engang tage skudden. Nå, men jeg er ved at være klar til at... Ja, du må meget gerne gå hen og nakke Damitian i hvert fald. Jamen, problemet er bare med buer, ikke? Man har ikke en chance. Jo, fordi han er ikke på sin egen ø. Jeg ved ikke, hvor jeg skal løbe hen. Hen til den... Hvad farve er den? Den grå ø. Lysegrå. Jamen, prøv at overveje det her. Jeg har jo ikke nogen vej ind til midt. Altså, har du blocks? Ja, men problemet er jo, at lige så snart jeg prøver at bridge, så har han en rimelig god chance for at tage mig. Hvor meget liv har du, Damitian? Jeg har travlt med at lege med Saki lige nu. Jamen, Purple står og venter på mig. Okay, så er du bare fucked. Okay, sådan der. Altså, jeg prøver også at holde Damitian beskæftiget her. Men han har bare så meget bedre gear end mig, så jeg ved ikke lige, hvad planen skal være. Nej. Jeg synes, vi bør indgå en våbenhvile. What? Hvem er det, du skyder efter mig nu? Kova? Wow, hvorfor er det 2 mod 1? Hvad? Hvad er det nu for noget af det her? Ja, jeg synes, jeg har en rimelig dårlig position på den bane her. Nej. Sådan. Okay, sej. Sådan kan vi også lege. Hvad, Damitian, jeg synes, du har... Ej, du er så meget i front lige nu, det er helt sindssygt. Ja, jeg er inde i midten igen. Ja, hvor cool er han, er... ja. Jeg bliver nødt til at spille lidt alternativt, fordi jeg ikke rigtig kan komme forbi Purple, fordi han har altså...
Jamen, jeg tror lidt, du spiller efter andenpladsen ved ikke at gå efter der mission. Kova, han er inde i midten jo. Nej, han vandt ikke inde i midten, han er bare derovre. Jeg har lige fortalt min dybeste hemmelighed om, at jeg ikke kan komme ind til midten, så er jeg nok igen ved midten. Ja, det er det, du vil have mig til at tro. Men ja, selvfølgelig. Damage, altså... Okay. Du har bare en almindelig bue, har du? Jo, det er også et problem. Så er du på Iron Armor, altså. Hvis jeg havde power, så havde jeg været død. Ja, jeg synes, jeg ramte rimelig mange gange. Ja. Jeg har ikke noget idé om, hvad jeg skal gøre lige nu. Jeg skal have bedre armor eller bedre gear eller sådan noget på en eller anden måde. Jeg mangler ting og sager. Du er altså bare klar på at skyde mig. Jamen, jeg har ikke nogen plan. Jeg kan ikke gøre noget lige nu. Jeg har ikke noget æg. Jeg har ikke... Jeg bliver nødt til at tage en eller anden voldsom chance på et tidspunkt. Jeg ved ikke lige 100% hvad det skal være. Nå, jeg er klar til at prøve at gå ind mod midten nu. Okay, det lyder godt, Kora. Ja, se, så venter du og er klar til at skyde mig. Oh, please don't. Thank. Jeg synes, vi burde være sammen om det her, og ikke være fjender, men... Det er selvfølgelig også en strategi. Jeg glemte at få købt noget for diamanter. Nej, strategi! Åh, Demis. Sådan. Nej! Åh, så står vi lige. Så nu har du i hvert fald været meget bedre i gear end mig, men nu har vi ikke noget æg, nogen af os. Nu går det faktisk i brønden. Men jeg kan ikke gøre noget, fordi Purple han står bare og holder mig i skak, altså. Jeg kan ikke gøre noget, fordi Demis har bedre armor end mig. Og han står lige med en diamond generator. Det er også et fint sted at stå stille, hvis man alligevel skal stå stille et eller andet sted. Men du kan ikke rigtig få bedre ting, gør du det? Jeg kan få en hjelm. Nå. Men det giver samme armor, gør det ikke? Jo, som den er guldhjelm. Så. Som så en chainmail, men... Ja, men det var guld. Hvis jeg bare kunne komme ind til midten. Men I har jo heller ikke adgang direkte til midten, har I det? Nej. Ikke helt midt. Nej. Hvem er det, der er mere tilbage? Det er orange. Hvor han er? Nej, du er stadig orange! Åh, ja. Det er purple. Han er henne på purplesø. Jamen, det er da ham, jeg har brokket mig over de sidste 20 minutter, mand. Så nak ham da! Jeg kan jo ikke... Kova, hvad laver du? Hvad laver du, Kova? Nak ham! Bare sønder sammen med ham. Ham skal du ikke være bange for, Kova. Problemet er, at han har bedre gear end mig. Han har fuld iron. Hej, Sanky. Og Damis. Så skal der kæmpes på et tidspunkt. Hvad, så hvor er du henne? Et sted, jeg er lidt bange for at være, når du har en punchbue i hvert fald. Altså, jeg vil sige, at hvis man nu kunne flyve, ikke? Så ville man have en klar fordel. Det ville være en lille ting at kunne den, tror jeg. Ej, hvor har du bare været igen, jeg har. Yes, jeg fik purple ud. Jeg er færdig. Okay. Jeg skulle have løbet tilbage ved de 10 diamonds, da jeg havde chancen, og så var købt buen, i stedet for at prøve at være... Den koster 12. Nej, man kan købe en for 8. Nå, det gjorde du ikke, eller hvad? Nej, jeg ville nemlig gå efter den, der kostede 12, men jeg var lige... Der kom... I mellemtiden, og lige fik nakket mig. Jeg troede, Iron Sword var bedre end stenøksen. Ikke... Der er Kova. Au. Så skal man i hvert fald slå hårdere, eller hurtigere, end jeg gjorde. Okay, Kova. Du har skjold. Har du skjold? Jeg kan jo ikke finde ud af at bruge det. Altså, det er lige meget. Det er fuldstændig. Altså. Hvad, er der ikke diamant herude? Nej, der er kun guld. Hold da op. Jeg bliver snydt. Altså, lad mig sige det sådan. Du bliver nødt til at angribe mig. Jeg har ikke noget at miste. Andet end mit æg. Du har hele dit gear mist, Kova. Ja, men så har jeg også tabt. Men du bliver nødt til at angribe mig, og ikke omvendt. Det har du ret i. Så vi kan også bare kalde det uafgjort. Det kan vi godt. Skal vi hoppe i void sammen? Vi er vandt begge to. Nej. Skal vi hoppe i void sammen? Nej, så har du vundet. Au. Okay, jeg har ikke nok blokket til det her.
Kor. Vil du have nogen? Ja, kan du kaste? Ikke rigtigt. Jeg har pil nok til, at du dit ja, skjold dør. Men jeg har til gengæld nok til at købe et nyt. Jeg tror på damage i den her kamp. Og jeg tror også, at hvis det var, at jeg ikke havde et æg, så ville han helt afgjort gå hen og vinde. Men fordi jeg har et æg, så har jeg sådan semi-chancer. Daniel, du har en god mulighed. Okay, så du er rød. Hvad, så du er direkte over for mig, er du ikke? Dit æg. Din jo, det er lige bag mig. Ja. Kora. Hvad gør vi her? Hvornår kommer den dag? Det var den mest intense stigerkåring, så du kan se. Er det Berlinmuren, du er ved at bygge? Det er den da. Ah! Faktisk meget rart, for jeg kan godt bruge pilene. Ja. Du kan vel heller ikke rigtig blive slået tilbage, som du står der. Altså, du kan blive slået der tilbage, men det er jo rigtig kæmpe... Det er meget godt spillet. Altså, jeg vil sige, jeg brugte... ikke opad, hva'? Nej. Og hvor mange pile har Koba? 41. 41? Det er det samme, jeg har. Nej, jeg har ikke 41. Eller 28. Nej. Jeg vil ikke se det inventory der. Det kunne være ret cool, hvis jeg lige kunne det. Jeg kan gå ind i dig, Koba. Skal jeg... Nu er jeg point of view på Koba. Nu, jeg ser præcis, hvad du ser nu, Koba. Åh oh, nej, nu begynder han at... Hollænderen. Nah. Du bygger et fort, Koba. Det var min sidste pil. Var det? Ja. Nej, det, du prøver bare trollet. At få den. Er der en pil mere? Jeg ved ikke, om han har en pil mere. Jeg har ikke flere anager. Hej, Kova. Altså... Det står lidt bare stiget i luften, Kova. Jeg kan ikke gøre noget, jeg har ikke nogen pil. Nej, men du lader bare det mission komme tættere på. Jamen, hvad skal jeg gøre? Det ved jeg ikke. Jeg vidste heller ikke, hvad jeg skulle gøre. Jeg stod også bare og kiggede på ham i her lang tid, hvor han stod og byggede bro. Kova. Så kommer skjoldet. Giv mig pil. Nej, du får ikke pilen af det der. Jo, dem der ligger på jorden. Hvor man træder på. Jeg mister jo ikke, Kova. Og vent, du kan samle dem op bagefter. What? Det er det, jeg siger. Okay, det er skidt. Okay, det var ikke helt gennemtænkt. Ved du, jeg hopper tilbage. Og så køber jeg et godt af dem. Kova. Hvorfor ikke et dårligt æble? Der blev snitsen gehabt siden. Sådan og andre tyske ord. Ej, det der skjold der. Det er det mest akavede PvP, jeg nogensinde har set. Kan man overhovedet slå igennem det? Jo, det kan man med øksten, ikke? Det er svært at gøre det med sværet. Der tror jeg, vi vil reducere noget damage. Has! Nej! Det var tæt på det der. Oh my god! Det er også tæt på det der. Farvel, Kova. Nej, du har skjort det. Ja. Farvel, Kova. Det skjold der, det er en lifesaver. Jeg kan ikke spise. Oj. Og jeg har på fornemmelsen af Davis, han Men omvendt, Kova er ikke ude, han dør. Men jeg lader Damation vinde, hvis jeg dør. Det, du prøver ikke at slå ham ud over så? Nej. Bare herhen. Hvad har du totalt obsidian på? Det må jeg du har fuld obsidian, ja. Åh, rip. Men jeg giver dig en diamond pickaxe. Gabe! Ja. Hvorfor har du den over, du har købt det? Ja, cool. Kan man stole på det der? Det ligger på jorden. Og hvad der ligger på jorden, må Damien tage. Du må godt skyde mig ud over, hvis du vil. Uæh, farvel! Det kunne have været lidt skamagtigt, hvis du lige havde nakket ham ud over. Det kunne også være ret sjovt. Du lige havde dasket ham ud over. Kom så, Kuba. Ej, jeg har tabt ærligt og redeligt. Okay. Kuba! Nej! Og tak for kampen, drenge. Godt spillet af Damis, godt spillet af Fiskefjes, rigtig dårligt spillet af Saki, MC. jeg vil næsten have en revanche. Det her synes jeg næsten, vi skulle gøre igen på et eller andet tidspunkt. Ja. Der var rigtig meget akavet stillet, hvor vi stod og tænkte. Men det var rigtig sjovt spillet, synes jeg. Ja, jeg synes faktisk, det var meget sjovt.
Jeg synes, vi skal prøve det igen på et tidspunkt. Det er fast. Hvis I er enige med mig i den betragtning, så må I give videoen et like. Ellers må I bare have det rigtig godt indtil næste gang. Farvel. Farvel.